du har en døgnpost i nærheden, og hvis du er tilmeldt e-posthuset, så kan du hente dine pakker, når det passer dig. Først vælger du den døgnpost, som du vil hente din pakke i. Husk blot at informere afsenderen om, at pakken skal adresseres til dit navn, dit valg af døgnpost, dit 8-cifrede døgnpost-ID og det postnummer, hvor din døgnpost står. Når pakken ligger klar i automaten, får du en sms eller en e-mail med 2 pinkoder, som du skal bruge, når du henter pakken. Døgnposten har altid åben, så du kan hente din pakke, når du får lyst eller har tid inden for de næste 7 dage. Du indtaster bare de 2 pinkoder fra sms'en eller e-mailen, så åbner automaten det rum, hvor din pakke ligger. Tag pakken og luk rummet igen. Så nemt er det. Døgnposten pakker, når det passer dig.